Det er blevet den 19. december. Ja, nu skal jeg tage åbne min lastbil. Og jeg synes selv, at sådan, jeg har okay travlt. Ja, fordi at jeg skal lidt sådan køre lige om lidt til skole. Så ja, okay, så. Ej, jeg har sådan en med raspberry. Den har jeg ikke smagt før. Sejt. Jeg skal lade min stol. Jeg vil have min stol klar til det. Ja, og hvis jeg tager lidt lavt, så det var lidt. Ja, så skal vi se det her. Yes. Det er altid den her, jeg glæder mig til, den her juleferie. Det er sådan mega sådan, de er så lidt krejs. Jeg har altid tænkt, den kommer i den, og så får den endelig i det. Men jeg tænkte også lidt på det i dag, fordi formen. Det går jeg meget op i, umiddelbart. Lidt ned her. Slikkepind. Jeg kan altid forestille mig, at det er en slikkepind, og de er sådan her. I den her form, og sådan her, og sådan her, og sådan her. Det er der har også lavet slikkepind i de her to. Men ja, den er mega sej. Den er jeg glad for. Jeg elsker slikkepind, fordi jeg tager mig lige med i skole. Men så kommer jeg til en gang. Men så lader jeg dem være, og så når jeg kommer hjem fra skole, så kan jeg bare sidde og spise den. Det er mega fint. Nummer 19 selvfølgelig. Den skal jo også åbnes. Altså, det ville jeg da håbe, den skulle. Jeg kan ikke helt finde det. Okay, jeg har virkelig heller ikke lidt mange steder. Jeg kigger altid fra nu. Jeg kigger altid sådan og ved, om de er sådan, som de forreste, fordi jeg var rigtig dum. Fordi det var den ikke på et tidspunkt. Eller så var den sådan, jeg blev ved med at kigge under sådan, der jeg sagde, hver gang jeg sådan, jeg kan ikke finde den. Og så var den bare sådan foran der. Så ja, jeg skal bare lige finde nummer 19, fordi det kan jeg virkelig ikke. Jeg tror, den er under nummer 5 og nummer 2. Ja, det var sådan her. Sådan her. Stop lige. Så lad os bare den der. Jeg ved ikke, den der highlighter, som jeg gerne vil have. Det er highlighteren, jeg går efter nu. Fordi jeg ved, der er en highlighter. Hvad er det? Parfume. Nå. Ej, det er en parfume. Ej, ja, den er lige der. Okay, den er godt nok mini, men wow. Ej, jeg vidste faktisk ikke, der var en parfume. Sorry, guys. Jeg vidste ikke, sorry, guys. Hvor det var. Jeg vidste ikke lige, at der var en parfume. Wow, den dufter godt. Okay, ja. Men det var jo det for den her video. Jeg er mega glad, fordi at I gad at være med. Og så ses vi egentlig bare igen i morgen. Hej hej.